Vi er taget på hemmelig mission. Vi er taget over grænsen fra TV Sydland og ind i TV2 Østjylland. De har nemlig snuppet vores seere i 2007 efter kommunalreformen. Nu prøver vi at få vores seere tilbage igen. Det spurgte du simpelthen ikke om. Godt gør det, Boris. Når I så sådan et søer, man har haft den i 7-8 år, så bliver det jo altså noget tamme efterhånden. Ja, at lige blive snakket med. Det blev til børn, ja. Og jeg har ikke troet det. Her i ly af mørket prøver vi at kapricere blandt byens motionister. Hej. 8 kvinder og 1 mand. Det er mørkt. Det er rigtig, rigtig mørkt, ja. Nu skal vi nemlig ud og lave noget naturfitness, skal vi. Først opvarmningen. Vi skal huske at knibe sammen i bækkenbunden samtidig med. Er det, hvad man laver i vores i går, sådan når mørket sænker sig? Det spurgte du simpelthen ikke om. Ej, undskyld. Godt. De mødes 2 gange om ugen. Så tager vi en lille løbetur ud til Møgelkold-skiltet. Hver anden gang for de mere øvede, hver anden gang mere for begyndere. Er det som for eksempel nu her i aften? Er det for begynderne? Ja, fordi der er vi dig med. Så der skal vi jo passe på, at du ikke får dit hjertestop eller falder om. Jeg har hørt, at du ikke har verdens bedste kondi. Det tror du, det bliver klippet, hva'? Klip! Løbet kombineres med 7-8 poster på ruten med forskellige øvelser. Nå, man skal bare slås om at tage den. Hjælp. Nå, ja. Det skaber et netværk, og det skaber noget sammenhold i sådan en lille by, som Voladegård jo er. Og hold lidt de kører. Nå, og nu skal vi have lidt mere fart på, hva'? Så er det jo det sociale. Det er jo super hyggeligt at mødes, og det er super hyggeligt at mødes på den her måde. Vi lærer hinanden at kende. Nogle af dem, som har små børn, de synes, det er rigtig fantastisk. Så kan de få sådan en time for sig selv om aftenen sammen med hinanden. Og lade mændene være hjemme og passe deres børn, siger de. Det er lige sådan små myrer, der suser afsted. I vintersæsonens mørke løber de ind i byen, hvor der er lidt lys. Ellers foregår det ude i den nærliggende skov. 2 gange om ugen, så tager vi sådan en tur ned i skoven, hvor vi laver lidt forskellige øvelser. Vi løber, vi får noget motion, vi får en røde kinder, får nogle beskidt sko. Og så håber vi, at dyrene i skoven, de ikke slader. Det her, det er skovskiderstillingen. Det er Birgitte Biff Lund, der fik ideen. Er du sådan, der starter ting op? Det tror jeg. Spørg min arbejdsgiver, men det er jeg ret sikker på, at jeg er sådan en projektorienteret pige. Jeg kan godt lide at starte sådan op. Jeg synes, det er rigtig fedt, og det er dejligt, og det giver noget liv og socialt. Og du kan godt lide at få idéerne og føre dem ud i livet? Ja, begge dele. Ja. Og så føre dem ud i livet og se noget resultat, se det vokse, se det gror. Det er jeg rigtig godt lide. Er det ikke et endeligt bevis på, at man skal være småskør for at bo i Voladegård? Små? Hvad med det? Det vil vi gerne have uddybet. Storskør. Ideen til naturfitness fik hun, da hun kom galt afsted med sin ene skulder og blev opereret. Når man bliver opereret sin skulder, så er det rigtig kompliceret, og det tager rigtig, rigtig lang tid. Så jeg genoptrænede, og det gør jeg stadigvæk. Og så i den periode, det var hårdt. Så brugte jeg marskoven, jeg gik herned, og jeg fik lidt ro i mit hoved, og det er jo træls, når man har noget, man ikke kan bevæge, og man ikke kan bruge over næsten et halvt år. Så begyndte jeg sådan at tage det ene med det andet, og jeg begyndte at bruge nogle af skovens ting hernede, når jeg gik for mig selv. Og så begyndte jeg at synes, det var ikke så sjovt, når det blev mørkt at være hernede alene, det kunne jeg ikke lide. Og så tog det ene det andet, og så fik jeg snakket med Dorte, som også bor her i byen, og så var hun med på den her tanke. Og inden vi fik set os om, havde vi en Facebook-gruppe, og så var vi rigtig mange, og vi mødte næsten 10 op den første gang, og det er jo fint. Så nu har vi holdt fast i det. Så løber vi en tur på skolen. Er I frisk? Håber lige skal lade det med. Vi kommer godt rundt i Voladegård, men det er unægteligt lidt svært at se landsbyens attraktioner. Så lad os få lidt dagslys. Tak. Før kommunalreformen 2007 hørte Voladegård til Brædstrup Kommune og dermed til TV Syds sendområde. Men efter en afstemning i en sogne i området, valgte folk her at høre til i Skanderborg Kommune og dermed rykke ud af TV Syds sendområde. Ikke noget, vi er skuffet over. Bare lidt bitre. Hvem skal slagtes? Hvem der kommer sidst? Se den sorte gryde. For mig er det gode Voladegård, at her er den her smukke natur. Det tager et par minutter, så er man nede ved Mossø og skoven. Nu bor jeg rigtig, rigtig tæt på. Jeg bor kun 200 meter fra skoven af. Den her ro, der er herude, når man kommer hjem fra måske en lidt travl hverdag.
Det er jeg rigtig glad for. Nu skal vi have lidt fordelleren. Dem der kvindedeller, du ved, mormor og kvindedeller. Det går fint. Jeg tror, vi har godt fat i nogle potentielle TV Syd-seere her. Nu skal jeg bare ikke dumme mig. Det er med Vorladegård. Vorladegård. Er det det, der hedder Vorladegård? Ja. Ja, vi skynder os videre. Og vi får så ondt i balleren i morgen. Pyha, det var en hård tørn. Nu skal der lige sluttes af. Så, Tak for det. Ja, skål. og jeg har sprøjtet lidt vodka ned i den. Har vi nu fået nye kunder til TV Syd? Jeg vil da altid se TV Syd. Kan du da tro? Ekspedition Syd fortsætter i morgen. Der retter vi lyset mod Solsikken. En institution for voksne udviklingshæmmede. Vi møder 2 af dem, der bor sammen i kærlighedens navn. Se med i morgen kl. 19:30. Vi er taget på en hemmelig mission i Fjendeland. Her hvor TV2 Østjylland hærger. Før kommunalreformen i 2007 var det her en del af vores sendeområde. Nu vil vi forsøge at få de tabte seere tilbage. Lad os prøve herinde på det, der hedder Solsikken. Det spurgte du simpelthen ikke om. Godt, Kattebrøs. Når I så sådan en søer, man har haft dem i 7-8 år, så bliver de jo altså noget tamme efterhånden. Ja, og lige blive snakket med. Det blev sådan, ja. Og jeg har ikke troet det. Så, skat. Kan du klare det, skat? Johnny og Henriette er i gang med aftensmaden. Upsi. Hvad for noget mad skal I lave? Pasta og kødsovs. De 2 er kærester. Hvor glad er du for Henriette? Ja, det er ikke rigtigt. Hov, skat. Det er kommet som opførsel ovnen, så er jeg rigtig glad for den. I weekenden der opfører hun så rigtig, rigtig pænt. Og hun er da sød ved dig og siger nogle pæne ting til dig, og nusser dig i håret og kysser dig. Ja, jamen det gør hun tit til det. De har hver en kontaktpædagog. Fik du til komfuret her, Henriette? Nej, jeg fik ikke. Nå. Skat. Ej, kom. For satan. Nu kom jeg til at brænde mig. Jeg kom til at brænde mig. Mine fingre. Vi vender tilbage til madlavning om lidt. Vi skal lige kigge ind i Henriettes lejlighed. Må jeg komme ind? Hun bor på selve Solsikken sammen med 25 andre voksne udviklingshæmmede. Det er pænt, min lejlighed. Men jeg sover ikke her. Nå, hvor sover du henne der? Hvor min kæreste, ikke også, skat? Jo. Når du sover hos Johnny? Ja, Og det gør den hele tiden. hele tiden. Måden de en dag skal bo sammen som mand og kone. Ej, vi skal ikke gifte. Nej, det skal vi ikke. Skal I heller ikke have børn så? Nej, det skal Nej. du forvente ikke. Hej. Vel, skat. Det kan hun ikke få. Det kan jeg ikke få. Nå, Det kan jeg ikke få. vil du gerne have haft børn, hvis det var? Ja, men det kan jeg jo ikke. Hvorfor kan du ikke det? Det kan jeg jo ikke. Hvad er det, der hedder, skat? Jamen det er, fordi hun har sådan en på sygehuset, sådan en inde i sådan en... Jamen nu kan jeg ikke huske, hvad det hedder. Sådan en p-sprøjt. Johnny har brækket sin ene finger. Den skal tjekkes i morgen på sygehuset. Henriette er næsten syg af bekymring. Jeg vil gerne med ind på sygehuset i morgen. Johnny bor ikke på selve Solsikken, men i et nærliggende bofællesskab. Her bor jeg. Det har han gjort i snart 13 år. Den der, Hvem har lavet den? det har jeg. Nej, har du lavet den? Ja. Og hvem skulle have den så? Nej, altså. Nej. Fordi han er så sød. Jamen, han er sød. Det er ikke også, skat. Det kan godt være, at de ikke skal giftes, men de har ellers været ringforlovede. Vi har været forlovet. Ja. Og så kom vi til at smide den væk ved et uheld, fordi vi var sure. Er det ikke rigtigt, skat? Nej, det er fordi, jeg tabte den i kloakken.
i kloakken, og vi kan ikke få fat i den igen. Nej. Det er dejligt, du er, skatterbas. Det er også her, de laver mad sammen. Men nu? Hvad er det, skat? Nej. Det kan du ikke. Jo, for det er med at ramme en lille finger. Jeg lægger en lille finger til den anden. Johnny har hånden i gips, efter at han i frustration hamrer sin hånd ind i en kommode. Så går det sådan. De har været kærester i 4 år, lige siden den dag Henriette kom på solsikken for første gang. Så fik du lige øje på hende? Nej, det er lige omvendt. Det er hende, der fik om på mig så stedet for. Yeah. Og så siger hun sådan, ja, men skal vi være kærester? Og så siger hun sådan, nej, ikke lige rigtigt. Så siger hun, så skal vi have, jeg må få dit nummer. Og så siger hun sådan, nej, det får du ikke lige nu. Og så på et andet tidspunkt, så fik hun det alligevel igen. Og så nu har vi været der kærester. Ja. Musik skal der selvfølgelig til. Og dans. Var det sådan, Henriette, at da du så Johnny første gang, så synes du, at han var en lidt lækker fyr? Ja. Er det ikke sådan, Jo. Ja. Så skyndte du dig lige at spørge, om han havde en kæreste? Ja, inden der er nogen, der snubbede ham. De to nyder hinandens selskab og kysser selvfølgelig gerne hinanden. Ja, må du se det så? Ja. Okay. Ekspedition Syd fortsætter i morgen på en helt speciel gård. Her bliver der rigtig nusser om dyrene. Ja, der bliver sågar sunget for dem. Se med i morgen på 19:30. Det spurgte du simpelthen ikke om. Godt, skatterbas. Når I så sådan et søer, man har haft den i 7-8 år, så bliver det jo altså noget tamme efterhånden. Ja, at blive snakket med. Det blev til børn, ja. Og jeg har ikke troet det. En gang strakte TV Syds imperium sig længere mod nord. Men med kommunalreformen 2007 skrumpede vores sendeområde. Nu er vi taget på hemmelig mission i Fjendeland. Her, hvor TV2 Østjylland hærger. Vi vil have det tabte land og de fortabte seere tilbage til TV Syd nu. Godt. Vi er på en usædvanlig gård. Det var rigtig fint. Eller måske snarere husmandssted. Det er lidt mere heroppe i den ende. Ja, bare tag det roligt. Lidt som de var engang. Det er jo bare mig, ja. De kender fuldstændig turen. Totalt. Det ved de, når det kommer. Altså, hvis de nu havde været derude, så kunne vi have kaldt dem til, men nu kunne de jo se os så. At de var i nærheden med, så fløjter man bare efter dem, så kommer de. Kom, Ronny. Kom, Ronny. Har de navn alle sammen? Nej. Vædderne har navn, og så nogle af fårene, de som har været flaskelam engang, de har navne. Sådan en som 64 dernede, Miriam der. Hun har et navn, fordi hun var død som lam. Altså, jeg havde opgivet den. Siger han med, det skulle hun ikke. Så tog han med hende ind og tog hende med i seng. Men så vågnede lammet op i løbet af natten og fik noget mælk af en lille, sprøjte, og så sov det igen. Og om morgenen, jamen, så stod det på benene og sagde med, og så kom det ud til sin mor. Du kan lige snakke lidt. Ja, det kan du da. Jamen, der kommer ikke mere. Der kommer ikke mere. I kan godt tage det, I har fået der. Hvad siger, hvis man havde 100 grise, kunne man jo ikke gøre det her. Når I så sådan et søer, man har haft dem i 7-8 år, så bliver det jo altså noget tamme efterhånden. Ja, at blive snakket med. Så kan de jo godt lide det. Smager vildsvin godt? Det smager rigtig godt. Det gør det. Det smager rigtig godt. Men altså for at de skal smage noget andet, så er de netop nødt til at få man har sådan noget foder som det der til dem. Fordi hvis du kun fodrer dem ligesom tamsvin, så er det begrænset, hvor meget kan man sige, anderledes det bliver. Men når du får den der slags foder, hvor kan man sige, hvad de ellers ville finde ude i naturen, så får du mere det der vildkød på dem. Egon Sørensen er bestemt ikke vild med de danske tamsvin. Nu skal jeg ud af mudderet her. Her på gården skal dyrene have det godt. Kan I slagte dem der, når de er færdige med at lægge æg? Nej, de får lov til at dø en naturlig død. Jeg har sådan en aftale med ræven, at han får de døde, så holder han sig for de raske.
Og det overholder han virkelig. Han holder sig fra den, når det er sådan. Så det gør han. Han har sammen med hustruen husmandsstedet og gårdbutikken Lyngdalgård her i Vor Ladegård. Ja, det er Egon. Ja, hej Michael. Nå, hun kommer lige om lidt. Først skal vi have samlet æg. Økologiske? Niks. Økologi, det er bare ekstra kontrol, jo. Altså i virkeligheden. Man kan godt drive et godt, bæredygtigt landbrug, uden nødvendigvis at have stempel på sig. I stallen står der 80 jersekalve, som er uønsket i landbrugsindustrien. Det er jo grunden til, at man skyder så mange jersekalve ved fødslen. Det er, at i det moderne produktion i landbruget, der kan man ikke få nok ud af den, fordi en jerse bliver aldrig så stor, og stykkerne bliver ikke så store, så de passer ind i standardsafsætning for slagterierne. Og det betyder, at afregningen bliver lavere, når vi leverer den til slagterierne. Men når jeg sælger dem til private kunder, så kan jeg få samme afregningspris. Man burde måske have mere for det, fordi kødet er rigtig godt. Mens stuene står og hygger sig, er hustruen Anne-Mette Grønborg kommet, og hun skal da lige ud til Emma. Emma, da! Hvor er Emma? Er det kun Egon, der er bindegal, eller er det også dig? Det er vi lige gode om. Det må vi sige. Her i huset, eller her på gården, der er det vigtigt, at man kan tænke lidt skævt. Og at man har humoren til også at se, at det er både skævt og godt og sjovt på en gang. Jeg synger også nogle gange for dem nogle små sange, og det kan de godt lide. Det tror jeg, folk jo er lidt mærkeligt, eller folk synes er lidt mærkeligt, men så synger vi: Jesu lille lam, jeg er på sin skulder, han mig bær. Over bjerg og dybe dale, se jeg svinger med min hale. Jesu lille lam, jeg er på sin skulder, han mig bær. Så kan Egon Sørensen godt åbne gårdbutikken og hænge skiltet ud. Temmelig lige glad med at blive kaldt stokrose-romantiker. Det her er jo egentlig det, som er det rigtige landbrug. Det andet har jo udviklet sig til industri. Og jeg har den der fantastiske glæde ved ikke bare at hælde noget mælk ud i en tankbil og læse en gris på en lastbil, men at jeg også kan snakke med de folk, der har spist det kød, jeg har lavet. Det er et rigtig godt liv, som jeg har haft. Jeg er glad for, at det har kunne lykkes, og jeg kunne da håbe på, at det også lykkes for nogle andre. Skal jeg bare fortsætte? Ekspedition Syd fortsætter sin mission i morgen. Der sætter vi slutspurten ind og prøver at overtale fremtidens seere til at rette antennen mod TV Syd frem for mod TV2 Østjylland. Vil du se TV Syd fremover nu? Ja, det kan jeg da godt. Det vil jeg meget gerne gøre. Vi er på hemmelig mission. Vi er taget over grænsen fra TV Sydland og ind i TV2 Østjylland her i Vor Ladegård. En gang var det her faktisk TV Sydland, men så stemte borgerne her i Vor Ladegård sig ud og væk fra TV Syd og over til Skanderborg Kommune og TV2 Østjylland. Det kan vi ikke have. Vi prøver nu at få de seerne og det tabte område tilbage. Det har vi brugt 4 dage til. Og her på den sidste dag prøver vi med dem her, som sørger for fremtidens seere, så de kan komme til at se TV Syd. Det spurgte du simpelthen ikke om. Godt. Når så sådan et søer, man har haft dem i 7-8 år, så bliver det jo altså noget tamme efterhånden. Ja, at blive snakket med. Det blev til børn, ja. Og jeg har ikke troet det. Er I ved at være klar? Okay. Min søster sidder og tegner, og hun har lovet mig, at når regnen rigtig regner, så flyver hun og jeg. De nyder det, jeg er rigtig, rigtig glad for at være med i fællesskabet. Ja. Så jeg kan se, at der var ikke nogen anden, der er gået, for havde de kedet sig, så var de gået. Sådan var det. Kastanjegården har for tiden 17 søde børn. Det er en privatejet vuggestue. Jeg fik idéen, da min datter ikke kunne få en dagplejeplads her i byen. Så lige pludselig fik jeg bare idéen. Så laver vi en vuggestue, og det gjorde jeg. Mens en gruppe bliver inde, skal en anden gruppe have tøj på og ud. Nu skal de simpelthen ud og gå en tur. Kastanjegården er selv i vuggestuealderen med sine knap 2 år. Susanne Havdrup og hendes mand har brugt 1,3 millioner kroner til at totalrenovere den ene længe her på gården. Vi havde grise til at starte med, og dem kom vi af med. Så har vi så sidenhen fået hesteopstalling. Men vi har altid sådan en drøm om, hvad
til, fordi de står egentlig bare tomme. Og så da jeg fik idéen med vuggestue, så var det jo, ja, så kan vi bruge dem til noget endelig. Så blev det til børn i stedet for svin? Ja, vi overvejede at kalde den svinestien, men nej, det gik nok ikke. Sådan, op i vogn med jer. Du har sådan en karet her, som er super nem for dig. Den er dejlig at gå med. Den er nem, fordi der er motor på. Der er motor på? Der er simpelthen motor på, så vi kan køre. Vi drejer bare på rattet her, og så kører vi bare derud af. Så suser du afsted? Simpelthen. Imens står Hector og laver hoveder. Ude på legepladsen er en tredje gruppe i gang i det råkolde vejr. Kom så. Nogle børn er modige og vil selv. Skal jeg ned og tage imod dig dernede? Nej. Kører du selv? Ja. Okay. 1, 2, 3. Woohoo! Andre børn er lige knap så modige og har brug for et lille skub. Woohoo! Der er mange processer igen den tid, hvor man er i vuggestuen, men det er en fantastisk tid. Det er den tid, hvor jeg synes, der sker allermest med dem udviklingsmæssigt. Altså sproget. Bare det at lære, at sproget kan bruges til noget, man kan pludselig sætte ord på nogle ting, hvor de voksne siger, nej, hvor er det dygtigt. Der kommer mange ting frem for børn. Udebørnene skal ind igen. Værsgo. Hvis vi skal have nye seere, må man nok hellere give en hånd med. Hej Gry. Hvad er det? Ja, det ved jeg da ikke, hvem det er. Det er en af dine kammerater. Ups. Altså, du ved jo godt, når man siger A, så siger man også B. Ja, det gør man da. Ja. Ups. Yes. Bot. Så du har aldrig set ham? Ja, med tilskud fra kommunen. Min nye karriere. Pædagog. Susanne Havdrup forlader sit arbejde for at tage den lange tur over gårdspladsen og hjem til sig selv. Det her giver mulighed for mig at være sammen med mine børn. Mere frihed hjem til. Jeg kan gå hjem i frokostpausen og lige få ordnet de praktiske ting, så når mine 3 unger de kommer hjem, så kan jeg, så er jeg der for dem. En mor dukker op med en af fremtidens kunder. Det er næste skud på stammen, ja. Med en lille by på godt 500 beboere er kundegrundlaget for den private vuggestue ikke overvældende. Er der udsigt til, at det æbber ud med kunder, altså nye børn? Nej, altså jeg har lavet statistik over, hvor mange børn er vi, og hvor mange bliver vi, og hvad kommer der. Altså det ser da lidt problematisk ud for året, så kommer vi ned på 14, som det er. Men nu fik vi besøg i går, der kommer samtidig, og så får man lige nogle opkald. Der kommer en til januar, der kommer en til februar, og der kommer nogle nye forældre og kigger næste fredag. Og, altså, du går hele tiden noget op, og det er jo det, der egentlig også er lidt spændende. Men alligevel så får man kriller i maven, sådan set. Ja. Og om det nu går? Ja, om det nu går. Altså, jeg ved jo ikke, om jeg har om et halvt år, eller bare 3 måneder. Altså. Hele formiddagen er børnene i gang. De bygges op og bygger op. Så skal hun hen og sove nu? Hun skal simpelthen lige have noget at spise. Og så skal hun hen og sove. Sådan omkring det her par timer. Det er jo rigtig rart, når man har givet den gas hele formiddagen. Altså selvom vi andre bliver trætte, så har jeg det sådan, jeg føler, at jeg får energi af den i stedet for. Så, ja. Men sådan kl. 1, når de alle sammen sover, så... Ja, så læner jeg mig tilbage i stolen og tager en god kop kaffe. Det gør jeg. Ikke også, Lærke? Ja, det gør jeg. Men inden de skal putte, skal der puttes noget i maven. Ja. Så er missionen slut. Fra nu af vil borgerne droppe TV2 Østjylland og se TV Syd i stedet. Jeg tænker, jeg er nødt til at udvikle dem til at være med til at frasortere ting og sager. Så om det så er TV Syd, det ved jeg jo ikke. Du kan se eller gense programmerne, hvis du klikker ind på TV Syds hjemmeside, tvsyd.dk. Også selvom du kommer her på Vorlaget i går.